Ja. Ja, jeg har lige købt mig ved det her fantastisk dejlige hus her. Med en god lade og nogle dyr åbenbart. Så det er jo hyggeligt. Og i det der fik jeg også den her nøgle her, som tilhører den tidligere ejers knallert. Han har vist haft en knallert. Så nu vil jeg om at kigge på den og se, om jeg kan starte den. Den har vist stået der nogle år i hvert fald. Og så prøve at køre en lille tur med den. Så det glæder jeg mig godt nok til. Så nu vil jeg ud og køre en lille tur. Ja, så jeg var med at se på det. Så trækker jeg den ud, og så prøver vi at starte den. Nøglen her, den passer. Så nu tror jeg, jeg vil prøve at køre en tur på den, og så se. Og så vende her tilbage om lidt. Den virker. Så skal vi faktisk bare lige lave den her. Sikke en god tur. Ja, det var dejligt. Ja. Nå, kaniner. Det går vist godt, hva'? Ja. Hey, jeg sætter fast. Hey, jeg kan ikke komme fri. Jeg synker. Hvad er det for noget klister noget? Jeg går, hvad sker der? Nej, hvad sker der? Ja, så bliver man jo taget til fange. Ja, kom til en mærkelig tid. Jeg ved sgu ikke lige, hvad jeg er oven her. Kom med en eller anden mærkelig verden. Så blev man taget til fange. Ja. Man kom lige igennem, og bups. Så var man her. Ja. Tja. Hvad vil du? Hvad er du gang i? Hvad? Hey! Stil over til vinduet. Stil dig helt over til vinduet. Nu! Godt, tag din sandaler og strømpe af. Nu. Du skal sove nu. Du skal ikke have sandaler og strømpe på. Tak. Godnat. Jeg kommer ind med aftensmad lige om lidt. Godnat. Du
så har han også mine sandaler og mine strømper. Ej, altså. Her er din aftensmad. God fornøjelse. God appetit. Det er at spise i dag. Det ligner suppe. Gode, store stykker kødsuppe. Hey, det er da mine strømper. Hallo. Jeg skal da ikke æde mine egne sandaler og strømper. Ej, hvor er I ulækker. Ej. Jeg skal da ikke sidde og spise nogle ulækker strømper. Ej. Nej, tak. Det vil jeg sgu ikke spise det her. Ej, jeg vil ikke her. Så sulter jeg eller hvad. Godnat. Ja. Det er spændende, om jeg nogensinde kommer hjem herfra. Fanget. Eller hvad de har tænkt sig at gøre ved mig mere. Så står du op, du. Du skal ikke ligge her og suge, du. Kan du så komme op med dig? Op! Det er nogen af absolut, du skal dø, du. Jeg kommer nu for, at du skal sige farvel. Farvel, du. Hyg dig. Så døde han. Ja. Nå, han spiste ikke engang sin suppe op. Nej, det kan jeg godt forstå, når det er hans egen tøj. Ja. Ja, så fik han lært den. Ja. Ja, du. Så må vi da få fjernet det lige her. Ja. For det er begravet. Han lærer det. Så her oppe på loftet. Jeg og min familie bor i hvert fald meget af tiden her oppe på loftet. Det hygger jeg mig helt vildt med sammen. Men når det er sommer, så rejser vi og kommer først tilbage, når det bliver vinter igen. Så rejser vi til et nissested, hvor vi alle sammen bor. Ja, man kan jo kalde det vores ekstra lille ferie. Og på den lille ferie, der ligger vi selvfølgelig og sover og hygger og mor om os, som man nu ellers kunne gøre, når man nu er nisse. Så vi er her i nisse, vi er ved at pakke vores ting her og gøre klar, og vender først tilbage til julen. Så vi skal afsted til vores nisse sommerhus, kan man godt kalde det, hvor jeg og min familie vi skal være hele sommeren og vender først tilbage. Ja. Så håber vi, at menneskerne ikke brækker vores nissebo ned så længe, fordi det kan jo godt være, at så skal vi i hvert fald finde et nyt sted, hvor vi i hvert fald skal have ting. Så, men nu vil jeg faktisk vise, hvor lille man faktisk kan blive, når man er en nisse. Ja, så jeg vil faktisk skulle mig lille lige om lidt. Nå. Så, og så vil jeg, bagefter det, så vil jeg op til min familie, og så går vi klar. Så,
så rejser vi simpelthen, og så er vi klar til at tage afsted. Jeg skal lige næste se, hvad det er. Jeg skal nok passe på, at jeg ikke bliver fanget af de elver. Fordi så... Jeg ved, hvor det aldrig kommer tilbage igen. Men de søvn var nok helt vildt smukt, de elver. Ja, det er helt vildt. Min familie hjalp mig med at komme op for det her vand her. Ja, elverne var ved at trække mig med ned og var ved at fange mig. Heldigvis så fik jeg lige tryllet nogle svømmefødder og dykkerbriller på. Og så kunne jeg ligesom svømme væk fra dem, og så hjalp de mig op. Så, men de er derovre, nu må jeg hellere få den her af, og så hænger den her. Fordi så kan det være, der er andre nisser, der har brug for den her redningsvest. Hvis de skulle også svømme i den sø, eller ud at sejle i den sø. Så nu hænger jeg den her, og så kan det være, der er andre, der har brug for hjælp. Og så må jeg hellere finde min familie. Jeg tror, jeg går ind i mit telt og lægger mig til at sove, ja. Det har været en lang dag i dag, så nu tror jeg, ja, det er langt at rejse. Så nu vil jeg ind og sove i mit telt. Jeg har lige stået derop, så det er blevet hurtigt mørkt, så jeg må hellere gå ind og sove. Ja, jeg er blevet træt, så ja.
Yeah.